sit land. Det er stadig fyldt med memorabilia fra sovjettiden. Men der er også en masse institutioner, såsom præsident og politi og parlament. Men landet er ikke anerkendt af andre FN-anerkendte lande, men derimod lande som Sydossetien og Dagestan og andre folkelige nationale entiteter, der ikke er anerkendt af FN. Så hvornår bliver Transnistrien et land? Ja. Jeg skal lige give det i kassen. Ja, det er højt nok.